Qué cabrón. Ho passat de bonic, ja. Mira, com a vida, jo també es movia el Pegasus. El Pegasus. On! Armor. Jeg synes, jeg har været en armor, du ved, sådan 195-210, sådan syd, siden, sydvest-siden. Der var en hooligan, der gik i gang. Også det. Jeg kan godt høre, at der skår en der. Eller der er en der. Der står jeg. Jeg går sådan lidt rundt, så jeg ved ikke, hvad skal gøre sig selv. Sur lyde herfra. Bror, det kunne sagtens være, at jeg wallbangede, du ved, i nærheden af ham. Jeg skød lidt vildt omkring mig lige pludselig. Så det kunne godt være, at jeg ramte det, du ved, en trævindue eller et eller andet, og så får jeg skudt over til ham. Ja, ja. Men det er også sit mulighed. Ja. Lige ved siden af extraction. Could be easy money. Ren over ved skuret, der blev knækket. Kunne snilt være en zombie. Ja, okay. Så kan vi kigge. Der var en ren, der blev knækket. Ja, nogen skal efter mig. Så ikke easy money. Alright. Sæt mig ikke lige. Hvor fanden er de? Hey, der kommer her. Kom. Åh. Oh. Der fik en anden. Derude. Mm. Hold op, hold op. Jeg brænder lige en armor herovre. Ikke rigtig hold. Åh, vedkommende der døde der, sætter jeg lige hurtigt ild til. For lige at pres på. Ja. Sure thing. Åh, oh, den sidste løber derude. Tagget. Hvorude? Helt herude. Ah, okay. Cool. Okay, så... Jeg har tagget ham en gang. Sort med en hvid skjorte. Åh, oh, han løber et andet om bag der. Tagget. Oh, ja, man løber længere bagud. Se ham herfra. Og selvfølgelig fucking headshot. Kom, han har en carbine. Jeg kommer lige... Samme øje, hvor han sad ved med mig. Åh. Oh. Tagger. Nice. Men jeg døde lige delayed, det der. Hvad skulle det? You're a bad slugs. I will take that. Yeah, you're Romero, I would be like Caldwell. Jeg kan også gun game jo, og skis på dig. Det er bare os. Sved. Ja. Det er bare... Take these money. Mm-hmm. Det er også efter de her fighter, så det er rart bare lige kunne rende væk med noget. Ja, ja. Fra
Goddard Ducks. Hvem folk var? Ja, de skabte kraver derovre af. Okay. Prøv bare at skyde Ducks. Ja, okay. Nej, det lyder til at være noget compact level, så ikke noget, der kan... Oh, shit! Oh. Ja. Au, hvad er det? 20 skade. Åh, det kom! Jeg skulle lige sætte overhovedet for op to, okay? Ja. Ja, fordi der er vel ingen måde, han kunne få dig ned på fucking 20 på, på den afstand. Jeg havde taget lidt skade af et eller andet også. Ja, okay. Men jeg synes i hvert fald, at der var noget af min HP, der var brændt for sådan en reason.